Nej, hvor er det heldigt, Alberte. Hun har nogle perler her, var skat. Det vidste vi slet ikke, du var helt vild med. Skatter. Mor har her. Og mor tager dem ikke fra dig. Må jeg få den? Nå, okay. Ej, nej, så bliver du galt på mig, ikke? Hey, nej, så bliver han så... Nej. Ja, han tager aldrig fast. Han holder kun lige fat i mig. Ikke, du bider mig, ikke? Nej, jeg ved ikke. Må mor få den der? Må mor få den? Nå. Ej, der tog han lige fat i mig, og det må mor ikke, han skælder mig ud. Det skal jeg bare lige blande mod. Nu må mor få den her, skat. Louis, skatter. Må mor få den her perle? Louis, må mor få den? Smider han den, han har næppet. Ja, ja. Nej, jeg må ikke få nogen. Han har altså masser. Åh, siger så, bruger jeg ikke det. Hvad er det, Louis, for her? Albertes perler, ikke? Alberte lavede en perleplade. Ej, til farmor. Og jo, hun skulle bestemme, hvor den skulle hænge henne. Ej, jeg kunne ikke finde mit strygejern. Jeg tror ikke, jeg har brugt mit strygejern, siden mine børn de fik strøget perleplader. Det er jo pinligt. Ja, men i hvert fald så måtte vi lige op til overboen og låte hendes strygejern, så hun kunne få strøget sin perleplade og bestemme, hvor den skulle hænge, for det måtte jeg ikke gøre. Ej, tør jeg ikke gøre noget, Alberte ikke siger. Altså, vel, Louis, sindssygt, mand, hun kan blive gal. Ligesom dig, ikke? Ja, ja. Normalt er det altså pigerne i vores familie, der er nogle gimper, skat. Ikke? Kan din, min søster også være? Jeg har ikke været nogen gimper, sådan noget rigtigt. Nej, nej. Jeg har bare spurgt pænt, om jeg måtte. Jeg må mor på den. Nå, så vil du have den. Okay. Så jeg gider ikke skændes med dig, Louis, der. Ikke over perler i hvert fald. Det er kun, når du sidder med mors rum og siger, nej, tak, Louis, ikke? Ja, det ved Louis godt. Det må man ikke, men i dag har man taget kasket på, så må du godt sidde der. Det ved du godt, og du må også gerne bide i den, for du har bidt det stykke af Louis Bær. Ja, nå, han er lige kommet ud. Vi hygger. Ja, vi hygger. Ej, nu tabte du den, Louis. Nå, jeg samler lige nogle af alle perlerne op.